Skat, hvornår kommer du? Trækker frem i vinduet her på 5. sal. I går var du kun et barn. Den så du med klokhest, spørg mig det. Hvad skal du bestemme, min skat? Pandehår og babyhud og adgang overalt. Lille pige, lille pige, blodsigtens i dag. Lille pige, lille pige, en skruelys, min lille pige, et slået ekstra skæt. Ja, ja, ja. Skat, hvornår kommer du? Spejder frem i vinduet, du er på vej. Lille, lille pige.
Try and roll one hand. Like 21. Yo, can you roll one hand? Batteries. You know, like you just put them in and they go out like 1 second after.
Står du ikke med højre i højre hånd? Er I klar? Ja. Nej, det kan godt være, jeg gør det forkert nu. Jeg tror, den er noget mere. Ja, super fedt det der. Det er vildt fedt. Fuck, mand. Liste. Du ringede til mig 6 gange. Ja. Nå ja, det havde jeg glemt det øjeblik. Hallo?
of the closet. He finally came out to the world and shit, just like about a year and a half ago. So now he's a better person now. But he's like the best dressed person we know. Best dressed. Besides you, though. Yeah. Mama, where you going? What we eating? What you cooking? None of the above? Inspired,